Bjergmeditation. Det er en siddende meditation. Sæt dig godt til rette med rank ryg, armene ned langs siden og hænderne på lårene. Mærk og sans kontakten mellem fødderne og gulvet, sædet og stolen, og føl din vågne tilstedeværelse i rummet. Mærk din krop, dine fødder, ben, hofter, mave, brystkasse, arme, skuldre, nakke, hoved, ansigt, og luk øjnene, når du er klar. Henled nu din opmærksomhed på din vejrtrækning, og mærk den fysiske fornemmelse, der er. Lad åndedrættet være, som det er, uden at ændre på noget. Vær opmærksom på, at du trækker vejret helt som du skal lige nu. Bemærk vejrtrækningen ligesom den er, med dens egen rytme, helt naturligt, og læg mærke til, at du ikke skal noget lige nu. Fornem de små bevægelser i maven og brystkassen, som du ånder ind og ånder ud. Noter dig også den lille pause mellem udånding og indånding. Tillad din krop at være stille nu, siddende oprejst i en rank stilling, i en følelse af at være hel og komplet i dette øjeblik. Som du sidder her, lad så et billede forme sig i dit sind af det smukkeste bjerg, du nogensinde har set eller kan forestille dig. Lad det gradvist komme i fokus, og selvom du ikke kan få et billede frem, så lad fornemmelsen af dette bjerg, dets form og dets tinder, som stiger op i skyerne, og dets base ved jordoverfladen, og dets sider fylde dig. Bemærk, hvor stort det er, hvor smukt det er, hvor solidt det er. Bemærk, om det er langt væk eller helt tæt på. Måske har dit bjerg sne på toppen og træer ved basen, vandfald, vandløb ned langs siderne og søer højt oppe. Måske er der flere bjergtoppe. Siderne kan være glatte eller kantede, eller begge dele. Når du er klar, se så om du kan bringe bjerget ind i din krop, ind i dit sind, så du og bjerget bliver ét. Du og bjerget deler denne massive krop, denne stilhed. Du bliver bjerget. I siddende stilling er dit hoved bjergtoppen med panoramaudsigt. Din krop er bjergets massiv. Dine arme og skuldre bjergsiden, og dit sæde og ben er basen af bjerget. Mærk det i kroppen som et solidt fæste fra sædet og op i ryggen. Mærk det i hvert eneste åndedrag.
Lad din vejrtrækning være som et levende bjerg, som et åndende bjerg. Mærk det ud over ord og tanker om, hvad du er. En centreret, solidt funderet, bevægende opmærksomhed. Som du sidder her, bemærk så naturens bevægelser og livet omkring dig. Solens bevægelser over himlen, skiftet mellem lys og mørke, og farvernes skiften fra øjeblik til øjeblik. Bemærk bevægelserne på hele overfladen af bjerget. Bjerget bliver, hvor det er, mens det følger dagenes og årstidernes skiften. Det er der om natten, om dagen, i lys og i mørke. Det er der om morgenen, hvor dagen gryer, og om aftenen, hvor dagen falder på. Det forandrer sig ikke, selv når omgivelserne forandrer sig. Det er fortsat, hvor det er, selv når vejret skifter, med alle de varianter, vejret har. Bjerget står der, fredeligt, hele dagen, hele natten, året rundt. Fredeligt bliver det stående, helt som sig selv, trods alle forandringer. Om sommeren er der sol og grønt og ingen sne, måske med undtagelsen af toppen af bjerget på øverste tinde gemt oppe i skyerne, hvor solen ikke kan nå. Om efteråret er der masser af skiftende farver, og om vinteren kommer sneen og isen igen. I alle årstiderne kan bjerget opleve alle slags vejr. Frost, regn, sol, sne, storm og tåge. Måske kommer der turister og ser bjerget og beundrer dets storhed og skønhed. Nogle dage vil bjerget ikke være til at se på grund af tåge, og det vil ikke blive beundret af turisterne. Bjerget er der, om der kommer nogen at beundre det eller ej, om det kan ses eller ej. Bjerget forbliver sig selv, uafhængigt af, om der er nogen, der bemærker det eller ej. Foråret kommer. Sneen smelter. Bække og vandløb løber livligt med masser af smeltevand. Fuglene synger. Blade kommer på træerne igen. Blomsterne blomstrer igen. Og gennem dette forbliver bjerget, hvad det er, og hvor det er, uanset aktiviteterne omkring det. Det forbliver sig selv, uafhængigt af årstiderne. På samme måde som du sidder og mediterer, kan du lære at kropsliggøre denne fornemmelse af bjergets centrum og stilhed. Selv med forandringerne konstant omkring os over dagene og månederne og årene. I vores liv oplever vi konstant forandringer. Vi har øjeblikke af storme, kulde, mørke, smerte. Og vi har også oplevelser af medvind og opdrift. Farveskift, gråvejr og solskin. Ved at blive et bjerg i meditationen kan vi binde os til denne ro og stilhed og ligevægt. Tag det til os som vores eget. Vi kan bruge disse øjeblikke til at oparbejde
vores energi i mindfulness til at finde ro, ligevægt og klarhed. Det kan hjælpe, at mange af de tanker og emotionelle kriser og storme, der sker med os i vores liv, ligner det, der sker omkring bjerget. Vi har i livet en tendens til at tage mange ting personligt, og vi skal ikke overse eller overhøre, hvad der sker i os, hvad der sker i livet omkring os. Det skal rummes, føles, holdes og tages af. Gør vi det, kommer der en dybere ro og stilhed og visdom inde i os. Det kan bjerget lære os, og meget mere, hvis vi tillader det. Giv nu dig selv endnu 5-10 minutter i stilhed til at mærke bjerget inden i dig. Mærke, hvor stille der bliver i dine tanker og i din krop, når du forestiller dig, at du og bjerget er ét. Giv dig dette øjebliks opmærksomhed på, at du er den samme, uanset hvad der sker omkring dig. Og når du får øje på, at alt omkring dig ikke behøver at håndteres, men at det indimellem blot skal observeres, så kommer der en dybere ro og stilhed inden i dig.